Jeg er rigtig god til at planlægge, så jeg er innovativ. Jeg er meget løsningsorienteret. Skat, jeg har ikke tid til at tale nu. Du har taget min taske. Hvad for noget? Din taske og dit CV er her i bilen. Men bare rolig, jeg er på vej tilbage. Hey, hvad er det for en larm? Det er fordi, at jeg kom til at bytte taske med min kæreste. Han er klovn. En kæmpe klovn. Den er god, ikke? Jo. Nej.